retfærdigt skal være, at Valle har før været her. Valle har før haft rytter på, men Valle har også før fået hans rytter af. Så vi skulle lige give os god tid til at nå hertil, så vi var sikre på, at det ikke endte med en afstemning igen. Det håber jeg ikke. Efter en uge, så vi når hertil.